Nej, for det er farmor, der skal betale, hvis den går i stykker. Jeg lånte den ind, fordi jeg sved samtidig sådan, så hun synes, jeg skulle køles ned. Ja, det er jo også en god idé. Hvis du må finde den, så kan du tage en handske på. Er det ikke vores? Det ved jeg ikke. Du er en til den anden, eller? Er det ikke vores? Dem glemte du hernede for en dag. Nå, så er det vores. Så kommer kugler i handskerne. Jeg er skuffet. Kai har, Alexa har ringet til mig en dag på Søs og sagde nu, at Hvis du har svalen kom. Jeg har ikke set svalen endnu, altså. Så kommer kukkeren og skier i den. Hvis du har hørt kukkeren, har du hørt ham? I år? Nej, jeg tror ikke, han er rigtig kommet endnu. Men Det er bare det rene løg. Nej, det er ikke ren løgn. det er ikke løgn. Og så når det er ærmerne, dem kender du jo. Ja, det følger jo ikke efter. Snart ærmerne. Ej, hvor er det flot bag der. Ja. Rigtig dejligt. Min svaler er sgu kommet, jeg har set. Jeg har en anden sagt. Jeg Jeg kan ikke forstå, hvor fanden det blev af. Jeg kan ikke glemme, at jeg har fået sådan en fin slikbutik, altså. De skal jo være her omkring 2., 3., 4., 5. maj. Det er omkring. Ja. Plejer de at være her, men de er ikke kommet i år. Men jeg har set dem en enkelt flok, men de er slet begyndt at havirere eller noget. Nej. Nu skal du huske, at jeg læser hen til mig, for jeg kan ikke engang gå det hen til endnu. Så gode er mine ben ikke engang. Så det er spørgsmål, om der kommer nogen, der flytter ind. Ja. Det kan du tro, der gør. Ellers må vi jo have håndteret. Det så jeg godt.